Sidste morgen jeg stod op, pikken rejste sig med et hop, spejtede rundt i stuen, spejtede efter fruen. Da den ikke fruen så, tog jeg straks mine bukser på og gik ud i køkkenet, hvor hun netop stod og smurte maden. Og als imens hun smurte maden, svang jeg pikken op i marmeladen. Katten fis og hunden sked og kaffen kogte over, als imens hun stod og smurte maden. Og kæsser svang jeg Jønsson op i marmeladen. Katten fis og hunden sked og kaffen kogte over, als imens hun stod og smurte maden.